Ahmed, du er involveret i den situation, der fører til, at dommeren dømmer et straffespark. Ja. Kan du ikke fortælle lidt om den situation? Altså, jeg vil egentlig ikke... Jeg tror, det er bedre, at jeg ikke kommenterer på dommerens beslutning. Ja, men din takling... Altså, der er en takling. Jeg kan se, at den er uden for feltet, hvis der er en takling. Den er helt klart uden for feltet, og jeg føler også, at det er en forkert dom af, af dommeren. Ja. Jeg ved ikke, hvor meget mere jeg skal sige omkring det, fordi at... Nej, men det er også... Jeg har ikke noget positivt at sige om beslutningen i hvert fald. Nu har du været med nogle gange i en tremands stopperpar. Ja. Og det er som om det system har været meget godt for os, er det ikke det? Hvad er det giver? Jamen, jeg synes, det fungerer ret godt. Både mig, Matti og Stenner får kommunikeret en masse, og holdet arbejder virkelig meget. Og det er det, den formation kræver, at holdet vil give... Ja, at give en stor indsats for hinanden og kæmpe for hinanden, og det er det, vi også har set i de her to kampe, vi har spillet. Ja. Både mod Esbjerg i dag, så kæmper vi røven ud af bukserne, og det er det, der skal til. Og ja, vi spiller jo pisse godt, så det er bare ærgerligt, at det skal afsluttes på den her måde. Vi kan meget vel få point hjem for den kamp her. Præcis, enig. Ja.